I sidste uge besøgte forvaltningen Arbejder kommunens gartnerafdeling. I dag kigger vi indenfor hos ligningsmyndighederne på Pladerballe Rådhus. En ganske almindelig dag, hvor en klient, det kunne være de eller jeg, er kaldt til samtale. Ja, det kan jeg sige, ja. Nå, Bortgaard. De har købt og indført for 120.000 kroner asiatisk legetøj, som de har solgt igen for 800.000. Ja. Det giver en fortjeneste på 680.000 kroner. Og vi kan i deres i øvrigt ellers udmærket bogholderi følge beløbet frem til det skal indtægtsopgives. Her er det pludselig borte. Det drejer sig om skurpenge. Skurpenge? Ja. Hvorledes? Jeg opbevaret mit skur nede bag i haven. Nå ja, det må vi nok vende tilbage til. I deres kørselsregnskab, der har vi haft lidt vanskeligheder med denne stak bilag her. Skillige af dem er i gotisk håndskrift, og enkelte endda på latin. Her for eksempel et spand heste, Elverdam, Jyderup. Ja. Diligence, Jyderup, Kalundborg, Sarkeskib og Rorskale med videre. Over Kattegat, og så videre nu over igen med heste. Jeg havde min vogn på værkstedet, og togdriften var aldeles uregelmæssig. Jeg havde et uopsætteligt møde i Jørgen. Det var der i det. Det er alt, hvad der er i det. Så er der disse Chatex her. Det er koncernregnskabet for aktieselskabet Herning Havnemøller. Ja. Dog med adresse i Liechtenstein, så vidt jeg kan se. Er det en møllerivirksomhed, der ligger på Herning Havn? Ja, det er lige, hvad det er. Vi har mølleri, vi har siloer, magasiner og havnefaciliteter, og vi er desuden landsretssagfører med møderet for højesteret, vurderingsmand, rådmester og stevedor. Ja, det må vi også se på. Ja. Så er der et fradrag her på 60.000 kroner for opvarmning af en kejlebane i deres hjem. Ja. Jeg bød i licitation på en busrute og kørselen med varm mad til pensionister. Kejlebanen, den er opført i forbindelse med, at jeg havde kommunalbestyrelsesmedlemmer hjemme til forhandlinger. Ja. Så har vi her regnskaberne for deres dambrug i rubrikken foder, benzin, undertøj og tv-licens. Der er en post på 720 kasser rødvin. Det må være et posteringsfejl. Jeg beklager, rødvinen skulle have været sammenfattet i regnskabet for rødvin. Det havde nok været mere reelt. Men så her. Ja. Vi er adskillige steder i deres regnskab stødt på begrebet brillegodtgørelse. Brillegodtgørelse, hvad dækker det? Jeg tror, de ved et fejl er kommet i besiddelse af den tært arbejdspapir. Det er meget beklageligt. Jamen, måske de alligevel kunne redegøre for begrebets hjemmel. Jeg tager et brille på og ser ligesom på sagen fra et helt ny og anden vinkel, hvor det straks er klart, at det drejer sig om et beløb, der ubeskåret tilfælder mig. Jamen, det er nok et punkt, vi ligesom bør drøfte. Jeg havde en idé om, at punktet kunne blive gjort til genstand for debat. Vil det være sandt at sige, så tror jeg ikke, den går. Det er måske spinkel. Nå, ja, se nu ikke så sort på det. De kan nemlig få et pladeønske opfyldt. Vi er jo i radioen i dag. Vel ikke nu, Kom nu lidt frisk. Jeg synes ikke rigtigt. Jeg var sandt at sige, så ked af, at jeg skulle herop, at jeg græd hele vejen. Ikke noget problem. Den kommer her.